sydlig skovørntvist. Rynket skålelav. What? Åh, vent nu lige lidt. Guldægget huesvamp. Ha! Det vidste jeg da godt. Du er en guldægget huesvamp. Ignomon extensorius. Skal jeg lige tjekke, hvad det er. Nej. Nej! Jeg tabte den. Jeg tabte den. Forskelligbladet vortetand. Hold da op. Jeg må bare se. Nu ser vi, hvad den her den dur til. Jeg har den her app. Arter. Det er jo et værktøj. På samme måde som en kikkert eller en felthåndbog. Jamen, så har jeg jo bare... Jeg behøver ikke at slippe en felthåndbog med. Jeg kan tage et billede af hvad som helst, og så bestemmer den her app, hvad det er, jeg ser. Det er skide smart, fordi det gør jo, at man lige pludselig bliver herreprof, når man er ude i naturen. Man ved, hvad alting er. Det, der er smart ved den her, det er jo, at den ikke bare genkender arterne for en. Man har den også, den gemmer ens observationer i en database, og den database bliver så brugt af videnskabsfolk, af forskere, til ligesom at danne sig et billede af, hvor er de forskellige arter, hvor er de sjældne, og hvad for nogle af dem skal vi passe på. Så det her er faktisk også et instrument, som hjælper naturen, og som hjælper os med at bevare de sjældne arter derude. Det er skidesmart. Der kan man sgu bare se, den har jeg ikke set før.